Hej, vi skal se nærmere på Sonys Compact Z5 mobiltelefon. Det er en mobiltelefon, der udmærker sig med et 23 megapixel kamera, og ifølge Sony selv en batteritid på helt op til to døgn. Xperia Z5 Compact har en 4,6 tommer skærm. Du kan få den i farverne hvid, som vi har her, sort, koralrød eller gul. På trods af, at mobiltelefonen er udført i plast, så virker den utrolig solid og holdbar. Og den har også fået en langt stærkere skærm i forhold til forgængeren. Som alle andre modeller i z 5 serien så er Z5 Compact vandtæt. Den er IP65 og IP68 certificeringen, og den er forbedret ved, at man har fjernet låg på både ladestik og hovedtelefonindgang. Der er dog fortsat stadig låg på SIM-kort og SD-kortlæseren. Noget nyt med Z5 Compact er, at fingeraftrykslæseren sidder på højre side sammen med startknappen, som gør, at du nemt kan tænde den med dit naturlige greb. Z5 Compact adskiller sig også fra forgængerne ved, at du kan få den i helt andre farver, end de kunne få sig. Den 4,6 tommer store skærm har en opløsning på 1280x720. Det betyder, at den har en almindelig hurtig skærm. Og det kan betyde noget for batteritiden sammenlignet med de højere oplyste skærme, som kræver mere strøm. Den har også en 8 kerner processor, så ydelsen fejler heller ikke noget. Z5 Compact kommer med et forbedret kamera på bagsiden på 23 megapixel. Og ifølge Sony selv, så kan du zoome op til 5 gange, uden det går ud over billedkvaliteten. På forsiden har vi et meget mere ydmygt kamera på 5,1 megapixel, som kan bruges til selfies, men det er vist også det. Z5 Compact fås med et 2700 mAh batteri, takket være Quick Charge-teknologi kan du lade det endnu hurtigere og takket være Battery Stamina Mode, så kan du forlænge batteritiden betragteligt. Z5 Compact er en solid og flot telefon, der fortsætter traditionen fra Sony's flagship-serie. Den er vandtæt og kan bruges i alle former for værm, og kameraet kan bruges til at tage alle former for billeder. Alt i alt, så er det en telefon vi sagtens kunne anbefale til andre. Tak fordi du så med, vi håber du fik noget ud af det. Og husk at følge os på Facebook, Instagram og YouTube.